Pelle Pingvin, som han hedder i Gizmo og Elle Stormagasiner, og han er også ret så fin, så ham tager vi lige og tegner. Vi tegner lige vingeomrids, og så tager vi maven. Og de søde små pladefødder med tre hakker. Og igen. 1, 2, 3. Og så bliver det jo rigtig fint, når man tegner op med sort-hvid. I det hele taget, så bliver alle de her figurer, jeg tegner, lige indtil pænere, når man tegner op med sort streg og får visket lidt ud og rettet lidt til. Men skitsen giver en meget god idé om, hvad det kan blive til. Så tager vi lige hans øjne. Så, Pelle Pingvin.